Hvem skulle have troet, at når jeg sagde, at der ville gå maks 3 dage før episode 2 af Kongerne af Premier League udkom, at jeg så rent faktisk ville have overholdt det? I hvert fald ikke mig selv. Spøj til side, vi skal altså bare fortsætte direkte, hvor vi slap sidst med noget Kongerne af Premier League. Vi står altså direkte klar til at spille den næste kamp her i den her preseason tournament, vi er med i, hvor vi altså skal møde Lazio. Igen, vi er sikkert at gå videre det samme af Lazio, så vi skal egentlig bare spille, hvem der slutter nummer 1 og 2 i gruppen. Jeg vil selvfølgelig få kigget meget på transfers i den her episode her. Jeg skal formentlig også gerne signe nogle spillere også, men jeg tænker, at det er nok bedst, vi lige hurtigt får den her kamp ud af, hvad kan man sige, ud af verden først. Og må vi sætte op på, ja, der er sgu ikke så meget at komme efter, for at være helt ærlig. Vi har altså Kepa på mål, Azpilicueta, AC, Rüdiger, Emerson nede i forsvaret, vi kører Kante, Jorginho, Kovacic på midtbanen, og Willian, Tammy Abraham og Pulisic op foran. På bænken har jeg taget, Hudson-Odoi med, og selvfølgelig Magne på bænken også, så vi formentlig kan få dem ind senere hen. Altså igen, jeg vil gerne, når vi kommer rent faktisk rigtig i gang med sæsonen, vil jeg selvfølgelig gerne gå noget mere op i at sørge for at rotere og sørge for at få de flere de yngre spillere ind. Men for nu så, altså, jeg vil egentlig bare gerne have den turnering overstået, og så kan vi komme videre derfra. Så det er derfor, jeg bare stiller med det absolut stærkeste hold. Og de starter godt ud, Lazio her på her. Kommer til en afslutning der. Ja, det ved du hvad. Okay, den lidt heldig, vi samler den op der. Come on, Abraham. Ja, tak. Ligger den videre. Jorginho. Åh, lige siden ned. Åh, det er godt spillet. Kom fast på den der. Endnu en stor chance til Lazio. Den her gang igen sparker de lige forbi målet. Der er spillet. Tami her. Ah. Nej, prøv at trække sig ind. Jeg tror, vi er for langsomme. Det er vi også. Immobile løber direkte ind mod mål. Her Kepa. What a save, man. Puha, der slipper vi med skrækken igen. Jeg prøver at trække sig den alt for lang tid om det. Så bliver det også ført til halvleg lige bagefter. Puha. Okay. 0-0. Men det er faktisk Lazio, der har siddet på langt det meste i kampen her. Der skal strammes op. Vi skal måske lige have lavet nogle udskiftninger her engang. Og jeg synes, jeg ved ikke rigtig, hvad jeg synes om Willian eller Pulisic. Jeg synes bare ikke rigtigt, der sker så meget derude. Men jeg har godt tænkt mig at se Hudson-Odoi inden, så ham skifter jeg ind i stedet for Willian. Hvad hedder det? Batshuayi kommer ind i stedet for Tammy, som heller ikke har været vanvittigt god. Så kører vi Mount i stedet for Kovacic, og så holder vi den lige der til at starte med. Stærk klant til. Her, Jorginho. Og ja, okay. What? Han blev bare muslet ned der. Vi fik ikke en skid for det. Og så kan Immobile i stedet for køre endnu en gang her. Igen kan han bare ikke ramme det mål der. Hold nu kæft, han kunne allerede have scoret hat-trick indtil videre, mand. Ah, come on. Skal vi komme hurtigere på den der igen, Immobile? Ej, hvor er det vildt, han ikke har scoret endnu, mand. Hold nu kæft. Pulisic her. Ja tak, lægger den af til Kante. Kante, nej, vores første store, virkelig store chance i kampen, og ja, den falder så til Kante. Man kan ikke forvente så meget af ham derfra. Åh, det er godt lavet, Batshuayi. Lad os bare prøve sparket, hvorfor ikke? Okay, ikke dårligt forsøg. Jeg så godt nok, jeg havde faktisk en spiller, der løb overlappet. Skulle måske have ventet lidt og set ham. Ved du hvad, jeg synes, det er fint, at Batshuayi prøver det udenfra. I hvert fald, jeg har pauset, fordi vi skal lige hurtigt lave de sidste udskiftninger, inden at der bliver fløjtet af heroppe. Ja, altså vi gør det jo bare lige for the sake of doing it, som man siger. Altså der er ikke så meget der. Det er ikke fordi, at jeg tænker, at vi sætter nogle spillere ind bare for, altså sådan rent taktisk. Det er egentlig bare for at give alle spillere spilletid. Ah, fuck. Vi smider den væk lidt for nemt der i vores sidste mulighed for at få noget med. Måske igen her kan til. Nej, jo, ved du hvad? Vi tager den. Nej! Referee, giv os den aller sidste chance for at komme afsted, please. Oh well. Spiller 0-0 mod Lazio her. Ingen dårlige resultat, og specielt ikke taget betragtning af. Altså, vi var begge to videre. Det var ikke fordi, at der var, altså, jeg tog i hvert fald ikke selv kampen mega seriøst. Det kunne man nok også godt se i hvert fald. Vi skal møde, Athletic Bilbao i semifinalen. Det er fint. Fint for at møde et, hvad kan man sige, et forholdsvis godt hold, og, kommer ud og får noget erfaring mod et, ja, som sagt, et bedre hold. Vi har i hvert fald nogle mails, som vi skal tjekke. Coming er simpelthen blevet udlejet til Lyngby, som vi så i episode. Perfekt. Lucas Pearson er nu til at tilbyde fra Nice på 2,9 millioner. Altså, jeg har ikke tænkt mig at forhandle. Jeg har ikke tænkt mig at bruge Lucas Pearson til noget som helst. Jeg synes, det er fint, at vi bare lader ham gå. Det skal jeg simpelthen ikke stå i vejen for. Og så har vi fået lidt præmiepenge for at gå videre fra den her Continental Cup, så det er perfekt. Oh well. Vi skal hente nogle spillere ind til klubben her.
Og for jer der så med i sidste sæson i FIFA 19, hvem vi hentede der, en spiller, som jeg var ret glad for, og som der var mange, der foreslog, at jeg skulle hente, og som havde sådan en okay succes for os også. Det er altså et ung talent, ved navn Jadon Sancho. Hell yes, jeg har tænkt mig at hente ham ind igen. Han er kun blevet endnu bedre nu jo, det er jo perfekt. Han har altså en minimumværdi på 40 millioner. Og jeg tænker altså, at vi skal ind og have lavet sådan en rigtig forhandling her, fordi jeg tør ikke sådan et eller andet bud af sted, hvor de bare siger, at det er sgu ikke godt nok. Igen, frikøbsklausulen er på 40 mil, så forhåbentlig kan vi få ham til ikke alt for meget mere. Og så igen, det kan sgu godt være, at vi skal op og give lidt mere. I hvert fald, vi prøver at se her, hvad der sker. Spørgsmålet er, om vi egentlig skulle prøve at lave et spillerbyttehandel. For Willian måske? Vi prøver først og fremmest. Vi starter med her, lad os sige, hvad vil være rigeligt at give? Tror I, de vil sige nej til 50 mil? Eller, jeg kan godt lide at spørge jer, men altså, I har ikke rigtig noget valg. Det er det, vi sender afsted. Vi prøver det. Og hvis han smitter sammen, bare siger, ved du hvad, det kan vi simpelthen ikke, vi lader være. Så venter jeg nogle dage og kommer med et meget, meget bedre tilbud. I hvert fald, vi ser, hvad der sker, okay? Og så ser vi, hvad han siger til det. Okay, de vil gerne over at acceptere 66,7 millioner og en salgsklausul på 15%. Okay, vi har ikke som sådan planer om at sælge ham videre, så det har jeg ikke noget imod. Hvad hvis vi siger, for eksempel, skal vi se, foreslå nyt transferbeløb. Hvis vi siger, lad os runde lidt ned. Vi kan godt gå op på 60 mil. Lad os sige, vi beholder, videresalgsklausulen igen. Det har jeg ikke så meget imod at skulle tage det med. Vi siger, til det. Det er et rimeligt tilbud. Jeg er glad for, at vi kunne finde til enighed og omgangsomstandsjø. Jeg håber, vi kan lade mere sammen i fremtiden. Fedt. Perfekt. Så vi er nået til enighed so far om et køb af Jadon Sancho på 60 millioner. Nu skal vi sådan set bare ud og forhandle kontrakt med spilleren. Okay, det her er fedt. De har simpelthen lavet nye cutscenes. Nu kommer de på en restaurant. Fuck, hvor nice. Det er jo også sådan, det gør man jo også normalt i virkeligheden, at man tager ud på en fin restaurant eller et eller andet, eller det er en til på middag eller sådan noget der. Det er cool, det synes jeg er fedt. Okay, lad os se. Hvad vil tilbyde ham af rolle i truppen? Jamen, der er ikke mere at komme efter. Han bliver en nøglespiller. Altså, han bliver en af vores absolut bedste, vigtigste spillere. Lad os se, hvad de siger til det. Det synes de er fedt. Perfekt, vi hopper videre. Igen springer bare over. Kontraktlængde 5 år. Ja tak, det kan vi godt acceptere. Gør bare absolut ingenting. Videre i teksten. Ikke tilføje nogen frikøbsklausul. Nej, det er fint. Passer mig perfekt. Igen, videre. Det er ikke så meget det. Jeg er næsten på det punkt, hvor jeg siger, giv ham, hvad han vil have. Altså, vi skal bare have signet ham. Okay. De vil simpelthen give 59.000 pund om ugen i løn. Og en transferbonus på 550.000 pund. Og en transferbonus på 800.000 pund, når han har scoret 10 mål på klubben. Ved du hvad, der har jeg faktisk ikke så meget at sige imod det her. Jeg synes faktisk, det lyder sådan forholdsvis rimeligt. Vi gør det. Mine damer og herrer, Jadon Sancho for anden gang. Okay, vi gjorde det også i sidste sæson. Vi gør det altså igen. My man Jadon Sancho, welcome to the motherfucking club. Og oven i købet, ja, der var jo den her målsætning med, at vi skulle signe en eller anden under 20-årige spiller, eller sådan noget. Jeg kan ikke huske, hvad det var helt præcis målet var. Så tror jeg, at vi har opfyldt det. Så noget må vi have gjort rigtigt. Så det kommer også til at få lidt betydninger for vores hold, fordi altså, der er jo ikke nogen tvivl om, at Jadon Sancho kommer til at være fast mand. Altså, det skal han være op på den højre kant der. Og så, igen, hvis vi kigger på vores kantspillere, vi har en Pulisic. Selvfølgelig, ham beholder vi jo. Lige hentet ham til klubben 20 år, altså selvfølgelig, han skal have chancen for at spille så meget som muligt i hvert fald. Og så har vi også Hudson-Odoi, som jeg rigtig gerne vil udvikle os. Lucas Pearson bliver solgt selvfølgelig, så det efterlader os med. Igen, vi har Willian, Hudson-Odoi, og så kører vi har Pedro, Sancho og Pulisic som vores sådan rigtige kantspillere, som jeg har tænkt mig at bruge i hvert fald. Spørgsmålet er, om man skulle skille sig af med nogle af dem. Sådan en som Pedro, måske en Willian, fordi hvis vi har Sancho og vi har Pulisic, og vi har en Hudson-Odoi, så er det måske for meget, at vi både har Pedro og Willian. Og der har jeg nok bedst med, at vi har en Willian på bænken. Og så igen, fordi er Willian tilfreds med at sidde på bænken? Det tror jeg ikke, han er. Det må han leve med. Så jeg tror, vi går ind og sætter Pedro på transferlisten. Og så kommer der lidt nyheder her. Først og fremmest, Barkley er altså blevet solgt 18 millioner til AC Milan. Det er perfekt. Det er skide godt, fordi jeg havde
absolut ingen planer om, og no disrespect, men jeg har absolut ingen planer om at bruge Barkley, I'm sorry. Så det passer mig helt fint, vi har fået lidt penge i banken for det, I'll take it. Lidt for nyheder her, Marcus Alonso er blevet solgt 16,5 millioner til Valencia CF. Det betyder så også to ting. Et, den ene, det er at, Emerson er vores eneste rigtige venstreback, vi har i klubben lige nu, sammen med Barber, men han kommer ikke til at bruge. Så vi har Emerson fast venstreback. Og den anden ting, det er, at den grund er vi nok også nødt til at gå ud og hente en ny venstreback ind. Nok om transfers. Vi har en semifinal, vi skal spille mod Athletic Bilbao. Holdopstillingen, der er ikke så vanvittigt meget at rafle om her. Vi kører altså Kepa på mål, Aspilicueta, AC, Rüdiger, Emerson ned i forsvaret, som det altid har været indtil videre. Faktisk mere eller mindre. Kante, Jorginho, Kostić, midtbanen igen, som det også har været indtil videre. Og så har vi altså the new man, Jadon Sancho, der skal ind og bevise sit værd her på højre kanten. Batshuayi får lov til at starte fra begyndelsen af kampen af, i stedet for at blive skiftet ind, for jeg synes faktisk, han gjorde et fint indhop. Jeg er ikke helt overbevist omkring Tammy endnu. Det skal nok komme. Og selvfølgelig my man, Christian Pulisic, ude på venstre kanten. Så ja, lad os bare komme direkte i gang med kampen. Ej, det er stærkt. Ja, vi ser Pulisic. Ja, tak. Han er løbet så meget pace i den dreng. Det er helt vildt, altså. Trækker ind i banen her. Åh, come on. Jeg skulle lige til at få afslutningen af sted. Det er måske ikke en rigtig beslutning af mig. Stærkt, Sancho. Indlægget der. Åh, det ligger godt til Batshuayi. Åh, du skulle måske have ladet den gå til Pulisic. Han står faktisk helt fri bagved. Okay, han kommer op til den. For at gå ud af sted. Han skal gøre mere ud af den der. Han skal gøre mere ud af den der. Han står faktisk helt fri. Okay, kom igen. Vi prøver den. Hvorfor ikke? Åh, ved du hvad? Ja, det er fejl. Ja, ved du hvad? Vi får den sgu med. Pulisic. Ja, tak. Lægger den af til Kovacic. For afslutningen ud fra Kovacic. Den går ind. Let's go. What a goal. Holy shit, man. Hvor er det vanvittigt godt lavet. Jeg tænker, vi prøver afleveringen i dybden først til Pulisic. Hvor er det klasse lavet af den mand der. Og my man Kovacic. Hold nu kæft, det er godt sparket ind. Let's go. Ja, det er farligt. Åh, den ligger godt. Den ligger så godt. Nøj, hvor er vi heldige igen. Ikke at lukke målet ind der. Nej, hvor står han fri. Okay, den går så også sådan forholdsvis langt forbi alligevel. Jeg ved ikke, hvad der skal forsvare der. Det skal der virkelig strammes op omkring. Det er ligesom at se os i virkeligheden. Her leger Peter Fly til her. 1-0 til os igen. Godt mål, vi scorer. Og vi har også en chance der med Michi, på hovedstødet. Ellers så er der ikke set det helt store, udover at Athletic Bilbao burde så hårdt have udlignet på den fuldstændig frie chance, de havde før. Det gør de ikke, så vi slipper med skrækken igen. Og er der behov for udskiftning? Er der virkelig behov for udskiftning? Der er ikke behov som sådan, men jeg gad faktisk herligt godt igen at se noget spilletid til Mason Mount og selvfølgelig Loftus-Cheek. Så det, jeg tænker, det er det, vi starter ud med at gøre i hvert fald. Er det godt lavet, det der Pulisic? Lækkert lavet, Pulisic. Lad os bare prøve afslutningen. Okay. Ikke dårligt. Kommer godt ud til anden halvleg her. Det er stærkt. Fint. Lille småspil, vi får lavet herinde. Okay. Det er faktisk ikke så skidt spillet. Batshuayi. Skal det være 2-0? Det burde det have været. Okay. Det er så også godt taget af keeperen, men stadigvæk. Vi skal have lidt mere ud af den der chance der. Det er så godt spillet, Batshuayi. Der skal han bare være lidt skarpere der, men fair nok. Vi burde jo ikke lige få lavet en udskiftning her. I kender rutinen, altså vi kører bare Sabacosta i stedet for Aspi, Sumaren i stedet for en... I stedet for en AC, det gør vi. Hvordan havde AC lige... Når AC overtog simpelthen... armbåndet fra Aspilicueta, da han blev skiftet ud. Okay, fedt. Det har jeg ikke noget imod. Altså, AC må gerne være en leader for os. Det har jeg også fuld plan om, han skal være. Sancho har faktisk gjort en fin debut. Han har ikke været sådan mega afgørende på nogle punkter, men han har spillet godt. Gjort nogle fine indhop, og jeg er sikker på, at vi nok skal få rigtig meget ud af ham. Bilan kommer ind i stedet for, og så får vi ja, selvfølgelig bare Tammy Abraham. Okay, det var så Mount, jeg var på. Vi får Abraham ind i stedet for Batshuayi. Loftus-Cheek. Fint træk her. Finder en Tammy Abraham. Okay. Tammy. Nej. Jeg troede ikke, at han ville. Jeg troede, at forsvarsspilleren ville stå sådan. Altså, ville tage bolden før ham. Det er sådan lidt en mærkelig måde, han kommer ind på bolden på, faktisk. Hopper fuldstændig for ham. Får ikke rigtig afsluttet der. Det er faktisk sådan. Det kunne vi godt have fået mere ud af. Skal vi måske lige have en sidste chance, men der bliver flottet af her. Så skal det i hvert fald være nu. Tammy Abraham her. Vi ser. Okay. Jeg skulle så til at stikke Pulisic. Han var så offside. Det kan være lige meget.
bliver fløjtet af, da jeg vinder 1-0 over Athletic Bilbao. Okay, en kamp, hvor jeg vil sige, at vi har styr på dem hele kampen. De har en stor chance. That's it, mere eller mindre. Det er os, der skaber det hele, skaber de største chancer. Også burde have kommet foran 2-0 på et par afslutninger, vi havde. Så jeg synes, det fortjener, at vi vinder, og det er godt, at vi kommer ud. I forhold til, at vi ikke spillede så godt mod Lazio, så er det godt at se, at vi trods alt stadigvæk har det, der skal til for at slå de lidt større hold. Okay, apropos Lazio, vi får så mulighed for at tage en, skal vi sige, revanche på dem her. Vi skal altså møde dem i finalen. De har slået det der chilenske hold ud, og derfor er det altså også mod Lazio i finalen i den her preseason tournament. Men det får vi også lidt flere præmiepenge i, hvad hedder det, i puljen her. Vi får altså næsten 3 millioner faktisk. 2,8 får vi, lige under 2,8. Det er sådan set faktisk rimelig fornuftigt. Samtidig har vi modtaget et bud på Kennedy her fra Atletico Mineiro simpelthen. Det lyder sådan, det lyder brasiliansk, tror jeg også, der er det, der ligner et brasiliansk klub. Og det er jo faktisk fint nok. Ung brasiliansk spiller, der ikke rigtig har kunne slå igennem i udlandet, får lov til at komme tilbage igen for ja, 8,2 mil. Han er vurderet til 8,5. Så det synes jeg faktisk er fint nok. Faktisk vildt nok, at en klub som dem har råd til at betale de summer. Det vidste jeg slet ikke. Men altså igen, altså jeg har ikke noget imod at skille mig af med Kennedy her. Jeg har ikke planer om at bruge ham overhovedet. Så hvorfor ikke bare få lidt ekstra penge ned i kassen? Altså, lad os gøre det. Og vi fortsætter simpelthen med budene her. Dagen efter kommer Olympique Lyon simpelthen på banen med et bud på 17 millioner fra Pedro. Og igen sidder jeg i en situation her, hvor jeg sådan lidt, Pedro, det er en spiller, jeg gerne vil af med. Jeg har ikke nogen grund til at skulle holde ham tilbage for det. Jeg ved godt, at det er bare et spil, så spilleren ikke rigtig føler sig. Men alligevel kan jeg ikke lade være med at leve mig selv lidt ind i det. Det er synd for Pedro, han skal sidde og varme. Ingen gang bænken, han kommer ikke engang til at blive udtaget rigtigt til truppen. Så jeg synes, det er fair nok, at vi lader ham skifte til Olympique Lyon her. God klubben kommer til, og 17 millioner, det er rigeligt med penge for en 31-årig spiller, som jeg i stedet for kan investere på meget bedre manér. Næste kamp står den altså på Lazio i finalen her. Den kamp, den vil jeg dog gemme til næste episode her. Igen fordi jeg kører kun lige to kampe per episode her til at starte med, fordi ellers så bliver det måske en lidt for lang video her. Igen, you know the drill, når vi kommer ud på den anden side af transfervinduet, så bliver det selvfølgelig tre kampe per episode. Det håber jeg stadigvæk, at I husker på, så jeg ikke bare tror, at det er mig, der ikke gider spille flere kampe. I ved, at det kommer til at blive sådan på et tidspunkt. Så vi kan lige bare hurtigt afrunde her. Vi har så fået, i hvert fald fået solgt et par spillere. Vi har også formentlig snart fået solgt endnu flere. Og så har vi altså hentet ingen ringer end Jadon Sancho ind til 60 millioner pund her. Jeg har dog et spørgsmål til jer til næste episode her. Det er altså, vi har Emerson på venstrebakken igen. Vi skiller os højst sandsynligt af med Barbarama her. Hvilket så også vil sige, at den eneste venstreback, vi har i truppen, det er faktisk Emerson. Derfor skal vi ud og hente en ny. Jeg vil gerne høre jer, hvem skal jeg hente her? Fordi min idé var først, om vi skulle hente sådan en spiller som Alexandro måske, ligesom vi gjorde i sidste sæson. Og så er jeg sådan lidt på den anden side. Jeg ved ikke, hvor stor fan jeg er, det er faktisk, fordi det skal heller ikke være sådan, at det kommer til bare at ligne fuldstændig sidste sæson i kongen af Premier League. Altså, fordi vi har allerede hentet Jadon Sancho ind, og hvis vi så begynder at hente Alexandro ind, så har vi allerede hentet to spillere, som vi hentede i præcis samme episode, eller i præcis samme serie sidste år i FIFA 19. Og sådan har jeg ikke rigtig lyst til, det skal være. Så jeg vil gerne høre sådan, hvad I synes om det. Skulle man hente en Alexandro ind, eller skulle man måske prøve at variere det lidt, og prøve at kigge på noget nyt? Måske et dit ung talent, jeg ved det ikke helt. Kom med jeres forslag, hvad synes I om det? Og oven i købet, synes I sådan, altså har I det på samme måde som mig, at det vil være lidt for, altså det vil være lidt nederen, hvis jeg bare købte de samme spillere igen. Hvad synes I om det? Og igen, hvem synes I, jeg skal hente på venstre bakken? Lad mig endelig høre det ned i kommentaren. Der er også en ekstra point, der er vigtigt for mig at understrege her, for jeg har set, der nogen, der har skrevet det i kommentarerne i sidste episode. Jeg kommer 100%, og jeg mener det virkelig seriøst, 100% til at gå op i talentudvikling her. Jeg har ikke tænkt mig, at vi skal ud og hente en stjerneangriber ind i klubben, fordi vi har allerede Abraham, eller Tammy Abraham, vi har allerede Batshuayi, som vi kan udvikle på. Jeg har ikke tænkt mig, at vi skal ud og hente flere midtbanespillere, fordi vi har først og fremmest, vi har en perfekt midtbanetrio her, men vi har sådan nogle spillere som Loftus-Cheek, vi har Mason Mount på bænken også, og så selvfølgelig en Bakayoko, der kom ind. Gilmore ved jeg var glad for i sidste sæson også. Det samme på kanterne, nu har vi godt nok hentet Jadon Sancho, stadigvæk han er også et ung talent, og derfor har vi også nogle spillere som Pulisic, Hudson Odoi. Det samme gælder, altså jeg kunne fortsætte på alle pladser nede i forsvaret også, vi har Reece James, vi har Tomori, vi har Sumar, og vi har selvfølgelig også AC, som kommer til at spille rigtig mange kampe for os. Så derfor har jeg altså ikke overhovedet nogen forestilling om, at jeg skal ud og hente sådan nødvendigvis flere sådan helt store navne til at erstatte de her spillere her. Jeg vil rigtig gerne gå op i at udvikle nogle af de her spillere her, så bare rolig. Men nok om det, det var altså det for den her episode her. Igen, 3 dage gik der, før det var den næste episode. Lad os se, om vi kan opretholde det igen. Som sagt, max 3 dage
helst gerne kun 2 dage før næste episode kommer. Jeg skal gøre alt, jeg kan for at opretholde det. Det lover jeg. Udover det, så er der ikke mere at sige end tusind tak, fordi at I som alle sammen, hvis I nød videoen, så glem endelig at gå ned og smid like på den. Subscribe, til at se mere. Og vi ses.